Tusind tak skal I have. Jeg vil gerne sige tusind tak til de der mennesker, som har lavet det her. Det er virkelig et cool koncept. Udover det, så er det super stødigt, at metallet får, du ved, den samme anerkendelse som alle de andre forskellige genrer, fordi det er sgu en genre, som bliver negligeret i mange forhold. Og jeg håber, at i dag, jeg synes stadig ikke er gået, fordi det er metal, det bliver at lytte til det, altså lytte på det, for det er. Hør energien, hør melodierne, og så bare fucking prøve at gå med det. Tusind tak fordi I er her, og tusind tak fordi I vil holde med det. Metal-kategorien. Hvordan føles det? Det føles godt. Jeg bliver lidt overrasket, ikke? Hvorfor? Det havde du ikke regnet med det? Altså, der er så mange gode. Ja. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Og så det med det sceneskift, det var. Det er vildt. Er lidt kaos lige. Han fik også en lille løgfot. Ja. Det lyder meget godt. Hvordan var det, at være på scenen foran alle de mennesker? Det var super sejt, man. Det er det altid. Så I følte ligesom, at publikum, de var med? Ja, selvfølgelig var det det, mand. Ja, det var godt. Ej, det er super spændende at spille foran et publikum, som ikke er vant til sin type musik. For os som band, ja, når man ved, okay, det er ikke særlig mange af dem, der har metal normalt. Og ligesom kunne præsentere det for dem, som et forhåbentlig godt førstehåndsindtryk. Eller et eller andet. Det der, jeg synes, der er skide fedt ved det arrangement i dag. Ja, selvfølgelig, fordi I har så mange, som der ikke kender det, og så udvide deres horisont. Og så er det jo meningen, at I er de bedste, i hvert fald i underground-verdenen. Det er jo fedt, hvis der er nogen, der mener det. Det er der jo, ellers havde vi ikke vundet. Demokongerne. Nej, vi er glade for det jo. Og ja, tak til dem, der har stemt på os. Jeg ved ikke, hvem der har gjort det. Hvis det overhovedet har været stemt. Jeg ved ikke, hvordan det har foregået. Men det er vi i hvert fald glade for det. Det er jo det. Men tak for det, og tillykke endnu en gang. Jo, tak. Tusind tak.